På Bygholm Landbrugsskole er det mulighed for at bo på vores kostskole. Vi har værelser til alle vores elever, og er man grundforløbselev, så vil man starte med at bo på tomandsværelse. Og det er rigtig godt at bo på vores kostskole. Der er god mulighed for at dyrke fællesskabet og det at få gode venner. Udover det at bo, så får man også alle sine måltider som kostelev. Vi har 6 måltider om dagen, og det foregår ned i vores spisesal. Vi har mange faciliteter på skolen, som man kan dyrke i sin fritid. Og det betyder jo, at efter endt undervisning, jamen så kan man stadigvæk bevæge sig rundt i klasselokaler eller benytte skolens faciliteter. Vi har alt fra idrætsfaciliteter til café, pool, hyggeområder, hyggelige miljøer, hvor man kan sidde og hygge og dyrke sine venskaber eller de hobbies, man nu har. Vi åbner også vores værksted op om aftenen, så der er mulighed for at nørde med nogle ting. Det kan være op i stallen eller omkring GPS med traktorer eller hvad det nu er. Vi har nemlig en stor stab af kostskolemedarbejdere. Der er 15, som laver aktiviteter om aftenen for vores elever. Det er valgfrit. Det er ikke noget, man skal. Det er et tilbud, man får, så man kan tage imod eller lade være. Det bedste i kostskolen er fællesskabet. Det at være sammen om et eller andet, og det at dyrke et ungdomsliv sammen. Det kan netop være omkring forskellige aktiviteter. Det kan være på værelse, det kan være rundt omkring på skolen. Vi tilbyder også nogle arrangementer, både her på skolen, eller hvor vi tager udenfor, hvor at man kan opleve forskellige ting. Er man nu hesteinteresseret og har en hest derhjemme, jamen så kan vi også tilbyde, at man kan få sin hest opstaldet. Det kan man tilmelde sig i forbindelse med det, at man tilmelder sig kostskolen. Har man lyst til at få et jagttegn, så er der hen over vinteren også mulighed for at gå på jagtkursus. Alt det her kan man læse mere om på vores hjemmeside.